Jeg synes, det er et godt sted at handle i Silkeborg. Det er i hvert fald det, vi hører fra vores kunder af, at der er et kæmpe stort udbud af rigtig mange biler, både brugte og nye biler. Og derfor så kommer folk langvejs fra, kommer fra Sjælland og Fyn og Bornholm, hele Jylland og kommer og handler i Silkeborg. Og det tror jeg, der er noget at gøre med, at man i tidernes morgen slog alle bilforhandlerne sammen til noget, der hedder Bilernes By, og man ligesom gjorde det til hele konceptet, at hele Silkeborg var der, man kom ned og hentede bil. Det har gjort, at det har hængt ved i generationer, så kunder, der er i en høj alder i dag, giver det videre til deres børn og næste generationer, at det her noget, de skal ned og hente bil.